Vi sidder her i en svensk skov, fordi vi har trukket stikket. Projektet er så at se, om vi kan klare os udenom civilisationen. Om vi kan finde en ny måde at være sammen på som familie, som par. Vi er så seje. Hvem kender vi ellers, der to gør det her? Hvad håber du på, vi finder herude? Jeg håber på at finde dig. Hinanden. Vi har virkelig trukket tæppet væk under os selv. Hvad gør det her? Sejt! Hvad så? Se derude. Er det mennesker? Nej. Ej. Jeg synes, at vi bliver nødt til at redefinere projektet. Det forstyrrer mig rigtig meget, at vi potentielt ikke er alene herude. Nemo! Nemo! Hvad er det, der får? Hvorfor bliver han ved med at sige det der? Han forsvandt ud i skoven. Jeg skulle ikke noget sige til, at han opfører sig mærkeligt. Han er blevet traumatiseret, så. Det er ikke kun det. Han er helt galt. Han er ikke sig selv. Du er ikke min mor. Nu skal du simpelthen stoppe med at sige det der. Nej! Jeg tror, jeg er bange. Jeg har sådan en mærkelig følelse af, at de prøver at sabotere det for os. Hvad fanden er det, der sker? Jeg vil gerne hjem. Hvor er korten? Jeg kan ikke huske, hvad jeg sidst har haft sådan her. Du vil ikke tilgive mig. Fuck, hvor er du usel! Jeg vil bare have, at du skulle føle dig lige så lille og uelsket, som du har for mig til at føle. Du spurgte, om jeg mente det, jeg sagde. Det gjorde jeg.